værste til alle sammen, det er Kitty Kid her. Velkommen til endnu en Minecraft video. Kitty på eventyr hedder serien jo. Dette bestod 4 mere, hvis nok. Det kan jeg ikke huske, men det var her. Der fandt vi noget iron her. Og så holder vi bare noget her. Hold op, hvorfor fryser jeg så meget? Det er ret koldt, så vi hopper bare lidt mere hernede. Ja. Sådan der. Så får vi lige minet lidt her. Sådan der, ja. Vi skal også snart have en ny pickaxe, så vi kan få se, om vi kan ramme ned i et eller andet mine. Finde et eller andet mine, tror jeg nok det hedder. Sådan, ja, de der store steder der, det hedder nok mine. Jeg tænker lige at sætte lidt mere lys her. Og så kan vi lige rende op og få en ny pickaxe, eller lige, jeg ved ikke om vi har nogen i forvejen, men ellers kan vi lige lave nogen. Det bliver fedt nok. Bare lidt meget lys der. Sådan der. Simpelthen. Og hvor meget sten har vi? Ja, vi har over en stak. Snart en halvanden stak. Så det bliver fedt nok. Yep. Vi smutter lige lidt op og her. Det tager lidt tid. Man kan nok have lavet nogle trapper på et tidspunkt, når der er. Så kan jeg lave nogle trapper, så man hurtigere kan løbe op ad det. Så det bliver fedt. Nå, lad os lige se hurtigt. Jeg har ikke en pickaxe, vel? Nej, det har jeg ikke. Så får jeg lige lavet en, fordi jeg har sten. Det har jeg godt af. En pickaxe. Vi kan kun lave... Nej, vi kan faktisk godt lave flere. Jeg tænker faktisk godt lige at vil lave nogle flere pickaxe her. Jeg kan hugge 3 på et andet tidspunkt. Så vi laver lige godt og grundigt med pickaxe her. Så går vi bare ned og miner løs her. Det kommer til at tage lidt tid. Men ja. Så får vi også se, om vi finder nogle diamonds og en hel masse ting. Så er vi hernede igen. Så begynder vi bare at mine videre. Jeg kan... Irons. Jeg har lige fundet nogle irons her. Ej, hvor fedt, mand. Nå, der var ikke så mange her. Der var lige sådan lidt irons. Guld! Guld! Nej! Vi har til at kunne lave en... Nu er det ved at blive nat, tror jeg. Eller hvad? Nej, det er ikke det regner over. Jeg kan ikke lige se det her. Men guld. Der skal vi vist nok have en sten pickaxe til at kunne hugge lidt guld. Det er simpelthen nat nu. Jeg lægger lige i sengen her og lige hviler mig en gang. Så vi skal nemlig nej, så skal jeg her. Jeg hugger lige lidt træ, så jeg kan sørge for det med guld. Okay, det der kan jeg ikke lide. Helt ærligt, mand. Selvfølgelig skal de også gemme sig der. Fedt nok. Men jeg får lige hugget lidt træ i hvert fald. Okay, lol. Ser man det? En af mine venner her har joinet mig. Det er fedt nok. Lad mig lige se hurtigt. Det kan godt være, at jeg lige skal have teleporteret ham over til mig. Det ved jeg ikke rigtigt.
Men en af mine venner har joinet mig. Jeg ved ikke, forlod spillet. Men jeg prøver lige at skrive til ham over Discord hurtigt. Sådan er det. Jeg skrev til ham over Discord. Jeg var lidt dum. Jeg har været over og hugget lidt træ, men jeg fik ikke lige lavet en iron ting, fordi jo, vi har allerede noget iron her. Hvor har vi det træ henne? Jeg havde hugget træ. Hvor gjorde jeg af det? Nej, jeg må have lagt det et sted. Helt ærligt, mand. Jeg kan ikke finde det træ, der jeg har lagt et sted. Jeg kan ikke lave nogen iron ting endnu uden træ. Jo, jeg har pinde, men kan man ikke bare... Jeg prøver lige at brænde lidt af dem. Ja, der skal lige nå at være 2 tilbage. Ja. Dem kunne jeg jo bare have brændt, hvis det var. Hvad for noget er mere så lidt træ i det? Okay, jeg har 3 ting her. Nu har jeg vist nok til Ørnsvær. Der mangler jeg selvfølgelig det der. Men pinde. Jeg vil helst ikke, fordi jeg vil helst ikke hugge et helt træ bare lige for det, fordi det tager tid. Det tager også tid at finde sådan en træstup. Det tager lidt tid. Jeg hugger simpelthen bare det her. Det vil jeg tænke på. Jeg har ikke særlig meget tilbage fra øksen her. Jeg kan ikke gøre så meget her. Se, der for eksempel. Der gik den bare fuldstændig stykker. Men jeg skal simpelthen have fået lavet nogle pinde her. Lidt nok, mand. Der er en baby for. Okay, så. Forlod spillet igen. Har du joinet igen? Jo, 2 sekunder. Sådan der. Han har skrevet, hvorfor at, han ikke lige kunne spille nu her. Selvom han lige har joinet mig en hel masse ting. Men det... vi har... come on. Hvorfor? Bare gider ikke gøre det der træ der. Jeg laver simpelthen den der. Og nu har vi iron nok til at lave den her. Simpelthen. Sådan der. Så har vi sådan en her. Jeg tænker, de her ting her. Putter jeg faklerne, dem skal jeg have, og jeg skal også have kyllingen. Det er fordi, jeg tænkte lidt mere på, at jeg skulle gøre sådan der. Okay, nu har han skrevet igen. Godt så. Jeg skrev, hvornår han kunne spille, når det er, så jeg tænker måske på mandag eller et eller andet. Nå ja, vi skulle lige... Fordi han skrev på mandag, der kunne han sådan spille. Hvor vi måske kan optage sammen. Det bliver lidt spændende. Jeg har fået en guld overligt her. Nej! Nå, jeg troede lige det var sådan en mine her. Jeg skrev lige til ham. Jeg har fundet guld. Hvis jeg kan finde ud af at skrive guld.
Jeg har fundet guld. Oh my god. Men jeg troede... mere guld. Nej. Mere guld. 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 Nu skal vi simpelthen også lige... Sådan her. Så skal vi bare hugge videre her. Nu har vi hvor mange guld? Vi har 9 guld. Mums. Og jeg troede lige, jeg faldt ned der. Jeg troede lige. Okay, hvorfor larmer det pludselig så meget? Nej. Men fedt nok, jeg har fundet guld. Jeg tror faktisk lige, jeg... Så faklerne, de stiller sig blandt her. Og helt ærligt, mand. Ja, sådan der. Men det var da fedt, så fik vi endelig fundet lidt guld. Ja, jeg tænkte bare, at den her video her ikke vil komme til at være særlig noget. Her, men altså, jeg tænkte bare mere til at være sådan noget, titlen skulle hedde. Oh shit! Lava. Jeg har en spand med. Holy shit, man. Okay. Okay, så jeg tænker lige. Kommer ikke lava ud her, vel? Jeg har lava her. Fint nok, så bygger jeg lige. Diamonds! Yes! Nej, undskyld. Yes! Oh my god! No way! Ej, jeg er så hype lige nu. Jeg skriver lige ind på en Discord-server. Jeg har fundet diamonds i Minecraft. Nej! No way! Det sker bare ikke der, mand! Nej! Seriøst, jeg tror det er første gang eller et eller andet, at jeg nogensinde sådan finder diamonds. Fuck, hvor nice, mand! Oh my god. I det mindste crouch, altså. Jeg falder ikke lige ned i lavaen her. No way. Har de svaret mig? Oh my god. Ja. Jeg har ikke svaret mig. Det gider de ikke rigtigt. Men oh my god. Ja. Jeg skal ikke. Jeg var ved at skubbe mig ned i lavaen. No way, man. Nej, det her må jeg lige tage et skærmbillede af hurtigt. Sådan der. Diamonds. No way, masser af diamonds. Holy shit, man. Masser af diamonds. Yes. No way. Jeg tror 7 diamonds. Oh my god. Okay, jeg skal tilbage nu her. Jeg skal tilbage nu her og... Oh my god, man. No way, 7 diamonds. Ej, hvor vildt. Nej, hvor vildt. Okay, der er endelig en, der svarer mig her. Jeg skriver lige 7 diamonds. 7 diamonds. Jeg skriver lige første gang. Eller ikke første gang, jeg spiller Minecraft, men første gang, jeg finder diamonds. Første gang, jeg finder diamonds. No way.
Det er nat nu her. Jeg har ikke en seng på mig. Det har jeg ikke. Oh my god, man. No way. Første gang jeg finder diamonds her. Nej, det sker bare ikke, mand. Gå. Au. Au. Au, au. Første gang. Oh my god, man. Yes! Han skrev nice. Held og lykke med jakken. Tak, tak. Den er færdig ved jagten. Tror i morgen, jeg fortsætter med jagten. Jagten? Ja, tak, man er færdig med jagten. Tror i morgen, jeg fortsætter med jagten. Nu skriver jeg takten. Oh my god. De mest værdifulde ting gemmer jeg lige herinde i. Det var simpelthen alt for i dag. Så tusind tak fordi I så meget smidt like, hvis du lide den her video. Mark gerne også en kommentar. Og det var simpelthen en virkelig fed omgang her for i dag af. Fordi vi har endelig fundet guld først og fremmest. Så fandt vi fandt først iron. Så fandt vi guld. Og så fandt vi diamond. Så det er simpelthen verdens fedeste video, det her. Det er faktisk den mest bedste video, jeg har lavet i hele mit liv. Okay, jeg har godt nok... Jo, jeg har en anden kanal, men den bruger jeg ikke rigtig med. Det er mere til streams. Så. Men det... hvis den her video var på den kanal, så er det faktisk den allerbedste video, jeg har lavet i mit liv. Så tusind tak fordi I så meget smidt like, hvis du lide den her video. Og markerne og sådan nogle kommentarer. Abonner på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Så ses. Hej hej.